Så kom SD-kortet bestemt. Det er jo splinter nyt, jeg har købt, så der er altså ikke noget med SD-kortet. Jeg tror simpelthen, det er blevet slidt, det her. Og små actionkameraer her. Jeg har gået og lavet flere tusind videoer med det. Jeg skal i hvert fald have GoPro. Jeg tror ikke, det er i hvert fald ikke bedre end GoPro, det er helt sikkert. Jeg skal fatte GoPro, det her går optager med. Det er sådan en kopi af GoPro-kamera. Det er 2,5 år siden, jeg har fået det, og jeg har ikke opdateret det der firmware. Det kan man via en app på mobilen, som hedder DJI Mimo. Den har jeg, men jeg har ikke fået til at virke. Der skulle være wifi på det her. Jeg skal have sådan en GoPro-kamera. Det sidste nye snit, der hedder GoPro Hero 9, tror jeg det hedder. Der er jo kommet rigtig mange versioner. Det her kamera har aldrig kommet en ny version. Der er ikke noget, der hedder Osmo Pocket nummer 2. Men lad os tænke på lige at spise noget morgenmad. Jeg behøver så ikke at gå og optage alt, hvad jeg går og laver i min lejlighed. Men lige nu, for mig er det jo vigtigt, ligesom hvad der sker nu. Altså de ting i min lejlighed her, det kommer til at forandre, hvordan mit hjem ser ud for resten af tiden, jeg bor her. Så hvis der er nogen, der er rigtig følger, og mange, der følger med i YouTuber, som om at det er sådan noget tv-serieagtigt, følger med deres liv og hverdag og sådan noget. Så det her er jo mit liv i min lejlighed her. Det er jo mit liv og hverdag. Lad os, de boller udløb i går, men lad os bare få dem spist. Der er 2-3 tilbage her, lad os bare spise dem i dag her. Med noget smør og noget ost på. Og også den der sandkage, lad os bare tage noget ost på. Og jeg har så en skive ost tilbage her. Så lad os tage noget blåskimmelås på os. Det kunne godt være, at vi lige skulle bruge den her blå lille tallerken her. Nej, når jeg er færdig med det der, jeg godt ved med at flytte rundt i soveværelse og flytte tøjet ind, jamen, så står det jo bare der. I resten af tiden, jeg bor her, eller indtil jeg får købt nogle reoler. Det er heller ikke sikkert, at jeg skal tage og købe 4 reoler og sådan noget, fordi det bliver så også besværligt at flytte, men nogle reoler tror jeg, jeg skal have. Så jeg kunne virkelig få pakket mine ting ud af bøger og sådan noget, så jeg kan kigge på det. Hvad jeg har bøger og sådan noget, altså hvis jeg havde en reol bare til mit bøger, så kan jeg jo putte alle mine bøger op på hylden, så kan jeg gå og kigge på dem, jamen skal jeg nu beholde en bog eller ej. Så kan jeg få taget endnu ting fra det samme også med mine ting her. Hvis jeg får stillet den op på en reol, så kan jeg gå og kigge på dem, om det er også nu noget, jeg skal have med. Og det er fedt nok, jeg har nogle pynteting. Pynte ting til en gang, jeg kan pakke et hjem ud. Jeg skal jo ikke bruge 500 ting, ja. Skal jo ikke bruge flere hundrede. Så men det er rigtig meget, jeg kommer af med. Det er jeg så også glad for. Yes. Jeg tror bare, jeg vil spise det her. Og uploade den her video, så tror jeg, jeg vil gå i gang. Med at flytte rundt på de her ting. Nej, det kunne være rart at få den der bunke tøj væk fra hjørnet med stue. Få den bunke tøj væk. Jeg skal starte med den der skive ost, der ligger her. Nu tager jeg kun en halv på hver. Man bruger rigtig meget smør, når man spiser sådan noget ristet brød og sådan noget. Bruger man 3-4 gange mere smør end rugbrød. Så
rugbrød. På rugbrød kan man smøre sådan tyndt lag uden at den er fuld igen. Altså næsten hver dag. Jeg har sådan en fuld opfaldspose. Hvis det ikke er hver dag, så er det nærmest hver anden dag. Det er rigtig meget affald, man laver, selvom jeg kun bor her længe her. Og i hvert fald hver anden dag, jeg har sådan en pose. Ikke altid. Nu er det sådan en stempel ud af mine træk, så ikke så derude. Og en ny pose i. Ej, det er jo nu, jeg har tid til at gå og ordne mit ting i mit hjem og sådan noget. Men jeg bliver også nødt til at komme af med noget. Tøjet, så det er ikke noget, bare jeg går og kigger på det. Så jeg bliver også nødt til at tage sådan en drastisk beslutning, og måske smide 200-300 stykker tøj ud. Jamen, det gør jeg ikke lige i dag. Nej, mit tøj har jeg ikke lyst til, hvis jeg nu taber mig. Jeg kan sagtens bruge de der X-large. Alle de der X-large polo t-shirt, jeg har haft 200-300 af dem. Jeg kan sagtens bruge dem, så jeg bare lige taber mig 20 kilo. Jeg har ikke lyst til at smide alt det ud, altså det er jo tøj for rigtig mange tusind kroner. Det er der i hvert fald noget, jeg skal bruge, så skulle jeg hellere smide noget andet ud. Men på den anden side at have 500 stykker tøj, man ikke kan passe. Gå og slæbe rundt på det resten af ens liv, er jo heller ikke smart. Men jeg skal heller ikke gå og være så stor og tyk, som jeg er nu altid. Så er den her tom. Nej, jeg kommer i gang med at cykeltræne igen, men så vil jeg jo nok automatisk tabe mig, hvis jeg cykler et par gange om ugen. Eller ikke cykeltræne, men lige leve et mere fysisk aktivt liv. Hvis altså bare det at cykle ind til København måske 3 gange om ugen, jamen, så vil jeg jo allerede cykle 100 km. Sagtens cykle til København og tilbage igen. Jeg har bare ikke gjort det, fordi jeg gider ikke tage det sted hen, når ingen penge har sådan rigtigt. Altså sidst jeg havde delt 1000 kroner i overskud, det var jo sommer 2019, men der købte jeg jo en masse ting, ja. Ja, det var 2 år siden, men der havde jeg jo ikke røget 2 år. Nej, jeg skal ikke ind til København og bare gå og drikke mig fuld og komme rundt der alene og bruge flere tusind kroner. Og komme til at ryge igen og sådan. Det gider jeg ikke med. Jeg har ikke gjort mange gange. Men man kan også godt tage til København uden at drikke sig fuld. Men det kan også nemt ende sådan, så skal jeg bare slet ikke købe noget som helst alkohol. Jeg skal ikke købe fadøl eller noget som helst. Så skal jeg beslutte mig for, allerede inden jeg tager ind til København, jamen 0 øl. Yes, jeg vil spise det her. Klokken 9:30. Nej, jeg vil gå i gang med det her. Ikke det store lyst, jeg har, men lad os bare gøre det. Så ellers sker der jo ikke noget. Hvis jeg ikke gør noget, jamen, så ligger det jo bare der flere år. Mm.
Hvis vi kan lave mappen her. Men hvis jeg ikke optog sådan noget video her, så vil der ikke komme noget video, for det er sådan, vi lever af lige nu. Jeg ved ikke, om det hedder solsikkebånd, nu skal vi bare. Yes, min morgenmad. Solsikkeboller med ost og boskimmelost. Det tror jeg, det er for nogen. Det tager ikke for lang tid at spise. Vi kan godt nå at optage. Nej, det er jo fint nok. Jeg har noget tøj i X-large, som jeg ikke kan passe. Men jeg prøver så ikke lige frem at have 400 dele på så. Bare tage 100 dele tøj, så har jeg da i hvert fald noget, jeg kan passe, og så taber mig. Jamen, så sådan nogle rigtig pæne, gamle polo t-shirt, jeg har ikke lyst til at smide noget. Fordi jeg aldrig har haft noget fint tøj. Jeg går ikke ud i en butik og køber 100. Polo t-shirt, det vil koste 30.000 eller sådan noget. Altså køber 100 polo t-shirt til 300 kroner stykke, det er jo 30.000, jo. Nej, jeg har 40-50. Altså nogle 3x large, så hvis du bare havde 50. Mellem 50 og 100 t-shirt i X-large, så det var fint nok, at jeg købte 300. Næste, så vil jeg tage mig et glas vand. Klokken 9:30. Jeg tager mig et glas vand, og så vil jeg oplukke det her. Så vil jeg gå i gang med at flytte de der ting. Ikke noget, jeg har specielt lyst til at gøre. Men som sagt, hvis jeg ikke gør noget, så bliver der ikke noget. De der æg i mit køleskab, de står bare og bliver for gamle. Det er ikke noget for noget, jeg kan ikke nå at spise dem. Jeg kan ikke nå at spise, fordi jeg har så meget mad hele tiden. Så jeg står ikke og laver spejlæg om 2 timer, jo. Men det kan godt være, at jeg skulle gøre det i dag. Kan det godt være, at jeg laver spejlæg i dag, så? Nej, jeg vil ikke spise det her. Det her har ligget her 1,5 måned, altså det her spist. Med pastaskruer og det her, som er ketchup på. Så jeg ved ikke, hvornår det ikke. Hold det også lige meget, når det ikke. Nu er jeg ikke med tid nu. Yes. Men nu fik jeg noget at spise. Nu vil jeg vil uploade den video her, så vil jeg gå i gang med at flytte rundt på de ting. Få tømt herinde her, så min stue vil blive helt rodet. Det er ikke noget at gøre noget ved. Yes.